I dag, der skal vi ind og spise kinesisk, og hvis du tænker på buffet og Mongolian barbecue, når jeg siger kinesisk, så følg lige med i det her afsnit i dag, for det her, det er noget helt, helt andet. Velkommen til Stun Food. Velkommen til en rimelig autentisk kinesisk spiseoplevelse her i Hellerup. Eller skulle jeg sige himlen. Så der er baos, der er gausier, der er forårsruller, der er salat, der er døbelse. Det hele er godt. Og de her spisepinde, de skal bare til at have noget mad. Første bag på programmet, tror jeg altså lige starter med at køre den helt naturelle, før den får noget chili og noget. Fuck, det smager dejligt, den nøjeren, at det smager så godt sådan dampet dej og svinekød, som bare sådan, bliver sådan fuld af juice og fuld af flavor. Det er sådan helt... Jeg er næsten ked af, at jeg bed den over i to. Man har lyst til, at den her, den skal bare fylde min mund og ind og hygge sig som sådan en blød dyne på en kold efterårsdag. Mine damer og herrer, bid nummer to. Vær så god. Ej, den er rar, mand. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg bare skal flække en til, men der er så meget mad. Jeg også bliver i tvivl om det. Fuck it! Det er sgu lige meget. Lidt chili. Lille soja. Så tror jeg altså bare, at det er sådan her, man skal gøre. Ej, seriøst. Jeg ved ikke, om det var tavligt at starte med den der, som sådan... Hun også siger i køkkenet, det er hendes yndlings, fordi helt froderen. Lad os se, om vi kan holde standarden, hvis vi lige hapser videre i krukkerne. Hopper lige videre i The Madness her. Der har vi sådan en nudelret. Wontons. Sådan nogle, sådan lidt pastalignende dej. Igen med froderen fyldt i enden, ikke? Jeg gør det, mine damer og herrer. Jeg er ked af, at det foregår på den her måde for åben kamera, men det skal bare være en hel oplevelse inde i munden. Og det kræver altså bare, at der er noget at arbejde med derinde. Øj, de er frække, de der. Jeg ved ikke engang præcis, hvad der er kommet ind i dem, men der er noget sprødt grønt, der er noget kød, og så er der den her sådan pasta-lignende dej, de bliver rullet i. Det bringer bare alle froderen ting ved mad ind i en lille foldet, hyggelig lille pude. Sådan en dejlig hovedpude af froderen, hvor det var. Den er helt klasse. Kæmpe level op her. Er du ved mig en ret, mand? Det her, mine damer og herrer, det er altså én ret. Det er bare én bestilling at køre sådan en her. For alle de her nudler, wontons, i den her sådan... lækre, forholdsvis spicy sovs hernede. Og de her tykke risnudler, som bare... det er ikke din sådan stringy, chewy nudel. Det er mere den der sådan store, bløde, lidt bamsede nudel der, ikke? Det bliver sådan lidt en nuttet nudel. Så der er bare sådan en lækker, fluffy bolle her med sådan noget barbecue indeni. Jeg tror for mig, så det er også den her kontrast mellem sådan stor fluffy bolle, som er sådan lidt hygge snackmad, eller sådan en, man tager lige en krydderbolle, når man går forbi ude i køkkenet eller noget, ikke? Den vibe kombineret med sådan helt froderen, sådan barbecue-marineret svinekød indeni, sådan, det er som bare sådan to modpoler, der bare sådan står og hammer ind i hinanden, og man skal tro, de skal til at slås, og så er det bare en kæmpe krammer. Dimsum, det er bare sådan en vibe af. Der er mad alle vejen, alt sammen er godt. Tag lige en harper her, bliver glad. Tager jeg en harper her, bliver endnu mere glad. Tager jeg en harper her, bliver sådan fuldstændig ekstatisk glad. Altså det er sådan, det er bare gode tider at spise den her, synes jeg. Er den til mig? En lille siv mig til mig? Shit, man. Det er sådan en lille, igen har vi sådan noget lidt pasta-agtig dej. God lunds grisekød. Noget rejer i også. Og svampe. Goddag, lille fætter. Interessant mix med den her sådan rejeflavor.
der bliver blandet ind i det, så det er sådan, den er ikke lige så kødagtig på en eller anden måde. Strukturen bliver lidt mere sådan rejet. Kender I det udtryk, sådan et klassisk udtryk? Det er meget sådan rejet struktur, synes jeg. Det siger man meget i madbranchen. Det er der aldrig nogen, der har sagt noget. Ja, den opfandt jeg lige. Jeg føler, at den er forholdsvis plain. Der skal man altså ikke være ked af at give den en lille tur i en eller anden slags døbelse. Mm. Den her soja her. Det er de bedste soja, jeg har smagt. Jeg har lyst til at lappe det i mig som, sådan, som en kat og en skål mælk eller sådan noget. Mm. Altså husk at døbe. Fandme en vigtig lektion, som jeg tit selv glemmer. Husk at døbe. Jeg skal altså huske at spise salat til, mine damer og herrer. Mm. Nej, jeg var simpelthen nødt til at høre, hvad der skete på den her soja. Jeg får altså at vide, at det er en sådan den der hjemmelavet sovs eller døbelse, sådan en sojablanding, som kokken står for lukkede døre og whipper sammen. Der er altså ikke, medarbejderne ved ikke engang, hvad der er i. De ved nogenlunde, hvad der er i af ingredienser, men hvor meget, hvor lidt og hvor længe. Den holder han hemmelig. Jeg kan fandme godt forstå med den smag. Det skal man ikke bare gå og fortælle alle andre. Sidste ret, mine damer og herrer. Desserten, det bliver en forårsrulle. Vi starter som bekendt unaturel. Øj, den her. Altså, hvis vi snakkede om sådan kinesisk mad og en kinesisk Mongolian buffet, hvor der netop måske også især er kendt for at have mange indbagte og frityrestegte ting, ikke? Så er vi altså derovre af her sådan noget reje. Men den her indbagte, den her frityredej, den her forårsrulle, den har bare altså så meget mere crunch, så mange mere sådan små lag, du tykker igennem. Det her, det er fandme håndværk. Det er fandme gennemarbejdet. Der er ikke meget mere at sige. De gør det fucking godt. De gør det så lækkert, at jeg bare sådan, jeg lige sidder og sagt til Esbensen, hvorfor spiser jeg ikke det her noget mere? Hvorfor bestiller jeg ikke det her noget oftere, mand? Jeg ved ikke, hvad jeg laver med. Skal jeg have burger igen? Og jeg ved ikke, hvad fanden jeg ellers får kørt ned i løbet af sådan en måned, ikke? Der er ikke nogen grund til at snakke mere om det. Vi må hellere få spist og få sendt Esben i retterne også. Mine damer og herrer, der er vist ikke nogen tvivl om, hvad jeg synes om det her sted. Det var altså det fra Hidden Dimsum 2900. Dagens optur, det var den der risnudel wonton. Der skete noget, der lige tog det sådan ekstra meget op. Helt op i det helt gode felt, mine damer og herrer. Tak fordi I kigger med. Bliv ved med det. Husk lige at like videoen, altså mest bare for algoritmen, ikke? Vi ses i et nyt afsnit om en uge. Hej!